Det helt særlige ved vores uddannelse er, at vi går ind på City Campus inde midt i Aalborg Centrum, med placering direkte ud til havnefronten. Så det ligger mega centralt i Aalborg. Det betyder også, at mange af de studerende de bor lige i nærheden, sådan i boligkomplekser, ungdomsboliger og sådan noget. Og jeg tror, noget af det, der sådan meget særligt, alle ungdomsboliger ligger også blandt andre boliger. Så man har ikke de der sådan store ungdomsboligkomplekser. Jamen det helt særlige mix i forhold til nogle af de andre designuddannelser, det er, at vi arbejder designfagligt, og vi arbejder ingeniørfagligt. Det vil sige, at på alle semester så er det tilrettelagt sådan, at vi både har ingeniørfaglige fag og designfag. Det vil sige, at vi får kompetencer til både at kunne arbejde sammen med ingeniøren, men også med arkitekten og designeren. Og det giver også en utrolig bred profil sådan på arbejdsmarkedet, fordi vi lige præcis kan samarbejde lidt bredere end nogle af de andre uddannelser kan. Jamen, altså måden vi bruger det her ingeniørfaglige og det designfaglige i en kombination, det er ofte i forhold til, når vi skal designe en bygning, så indtænker vi konstruktion og statik allerede fra begyndelsen, så vi har en lidt bredere sådan forståelse for, hvordan bygningen egentlig er bygget op. Og det betyder også, at mange af de konstruktioner, som vi laver, har rod i det mere sådan ingeniørfaglige, så det vil sige, at vi er med til også at designe søjler og så videre, som kan være et arkitektonisk element i bygningen jo. Altså det, der gjorde, at jeg valgte at blive og læse arkitektur og design på Aalborg Universitet, det er særligt det her med det sociale. Vi får en på arkitektur og design får man en rigtig, rigtig stor kontakt til de andre grupper, fordi man sidder så tæt sammen, og det er nemt at snakke med nabogruppen. Og man bruger rigtig, rigtig mange timer i sin gruppe. Så man får et mega stort socialt netværk heroppe. Og det er virkelig det, som har fået mig til at blive her. Jeg har lært sindssygt meget ved at arbejde sammen med andre studerende, og særligt de her grupper her. Man får en enorm bevidsthed om det arbejde, man laver. Og også en bevidsthed om, at du ligesom har en forpligtelse over for de andre i din gruppe. Og det synes jeg er sindssygt motiverende, fordi du har den forpligtelse over for din gruppe. Og det er jo også bare med til at højne det faglige niveau, at man ligesom arbejder i de her grupper her og styrker hinanden på den måde og motiverer hinanden.